Hej venner, et hurtigt trick til en løbesnøring på dine vandresko, hvis du er typen, der går med vandresko og ikke vandrestøvle, og nogle gange mangler en lille smule støtte i din bagkap. Nogle gange så kan en vandresko godt føles lidt stor, lige når man tager den på, fordi at den jo er designet til at kunne rumme dine fødder, når de hæver lidt. Og så kan man godt få den her fornemmelse af, at den swooper i hælen. Det må en vandresko aldrig gøre. Men hvis du nu har den rigtige størrelse, og din vandresko gør det, så er her et lille trick. Det er det, der hedder en løbesnøring. Så du tager snørebåndet, kommer det igennem i sin egen side. Jeg har lige taget dem ud af de øverste huller, så kommer jeg det igennem i snørebåndets egen side. Det gør jeg også på den anden. Jeg kan lige flytte det herned. Sådan. Så den er igennem på sin egen. Så kommer jeg venstre side over i højre lykke og omvendt. Og så når man strammer her, så trækker du belastningen fremad i din knude, når du spænder skoen, når du binder skoen, og så trækker du bagkappen en lille smule med og skaber mere stabilitet i stykket omkring din ankel. Lille tip, brug det, hvis du har lyst. Moin.